Hej alle sammen. Så blev det tid til, at jeg skulle lave den her skrabværelsesrundvisning. Så det er godt tilbage. Jeg tror, den kommer til at tage lidt tid. Jeg står med et håndholdt kamera. Jeg håber, at jeg kan gøre sådan, det ikke ryster alt for meget. Jeg skal nok gøre mit bedste. Vi starter lige med at tage sådan en overview over rummet, og så skal jeg nok gå i detaljer bagefter. Jeg vil lige skynde mig at sige, at jeg har rigtig mange ting. Jeg har været i gang i rigtig mange år, og en del af det er faktisk også et bijob for mig, så derfor så genererer det også rigtig mange produkter her igennem. Men jeg håber, I har lyst til at se med, og jeg glæder mig i hvert fald til at vise det frem. Nu drejer jeg mig lige. Jeg stod lige der. Der har jeg døren. Og så herover der har jeg en opslagstavle fra IKEA, hvor alle mine skæreplader til silhuetten og skærmingkotten hænger. Så har jeg de her skabe, som er noget af det nye, jeg har fået lavet. Jeg skal nok vise, hvad der er i skaben. Herover har jeg min Roskog-vogne og en nordlig kommode. I skal igen nok få det hele at se. Så har jeg mit skrivebord her. Lyset der, som jeg filmer ved. Jeg håber ikke, at det irriterer kameraet alt for meget lige nu, men det gør altså, at der er det bedst mulige lys herinde. Med kamera, stativ og så videre. Og den sidste lille del af værelset er det her hjørne, hvor at der står skærmkort, og der er de her Alex skuffer. Og I skal nok få det hele at se. Jeg tænker, at vi starter herover. Hernede der står mit vinyl og applikationstape til, hvis jeg bruger en af de elektriske maskiner til det. Det her, det er skydelåger fra IKEA. Der er 4 styks. Og her i den første, det er sådan ikke rodeskabet, men så lidt. Heroppe, der har jeg bare en symaskine og en ekstra printer stående. Så står alle mine 12x12 albums og f.eks. her en gammel December Daily, jeg har lavet. En gammel planner. En notesbog og sådan lidt forskelligt i den genre. Hernede, der har jeg min beach shots og silhuetten, og her er nok lidt sjovere at se på. Der er der, jeg har sådan nogle clipboard, som jeg tager med, hvis jeg fx sidder og farvelægger inde i sofaen, så sætter jeg papir fast på dem. Her i har vi enamel dots i massevis. Nedunder der er der washi og glitter tape. Herover en masse bånd og snor, som snart skal have en større kasse. Og nederne der, blomster. Og det er altså sådan formede blomster, sådan nogle færdige købte blomster. Det er ikke særlig meget, jeg bruger det. Men de er der. Nederne. Der er der også en masse ting. Her har jeg paljetter og knapper. Og træting. Herover der har jeg alle mine punches, som jeg er ved at blive lidt moderne igen, har jeg set. Så det kan godt være, at de skal have en revival. Og her endnu flere paljetter og sådan små pynt i den dur. Jeg har også nogle brads liggende her. Og hernede, den er ikke så spændende, der er sådan lidt rode ting, lidt gaveindpakningsting, nogle pærer, noget lys, toiletpapir, jeg engang har fået for sjov. Sådan nogle ting. Og nederste, det er elektronikskuffen. Så der er ekstra kamerastativer og SD-kort osv. Det var skab nummer 1. Skab nummer 2 er lidt mere spændende. Heroppe, det er også sådan lidt rod. Men den her, det er fx en masse badges, jeg har fået, når jeg har været på messe i USA. Her, det er Project Life-kort og ensfarvet karton. Det er ikke så meget, jeg bruger det. Så det ligger lige her indtil videre. Så har jeg den der hylde, som måske ikke fungerer super godt. Mest i forhold til det her 6x6 karton, jeg har, for jeg synes, det er lidt svært at overskue. Så der er jeg lige ved at finde, om jeg har en bedre løsning. Men ikke desto mindre, 6x6 og 6x8 karton. Herinde bagved, nu flytter jeg lige den der. Herinde bagved, der har jeg sådan en reol, som indeholder alt muligt sjovt. 12x12, der er noget kraftkarton, der er sådan en ramme i træ, der er nogle kits, både nogle jeg har købt og nogle jeg selv har lavet. Og så er der
sådan collection kits med papir i forskellige slags i de to nederste. Herover der er mit almindelige 12x12 mønsterpapir, og det har jeg delt ind i også i sådan en MDF ting jeg har købt færdig specielt produceret til mine mål. Og så står hver serie, slået hver mærke, står i en LP-lomme for sig, så jeg ved, at hvis jeg for eksempel tager denne her, så er det alt mit fotoplaypapir. Er det denne her, så er det alt Riddersholm Design osv. Og det står i alfabetisk rækkefølge. Og jeg har sådan nogenlunde styr på, hvad jeg har. Ovenover, der ligger de gamle kits fra Picture in the World. Det er ikke det nye, så det har jeg liggende et andet sted. Så kommer der en skuffe, som jeg ved, der tit bliver spurgt om. Det er alle mine, det er løgn. Det er de fleste af mine stempler. Det er alle de her stempler, der kan være i large lommerne fra Avriel. Og de står altså også efter alfabetisk rækkefølge. De står i de her varierekasser fra IKEA. Og så er det ellers bare at bladre i dem. Jeg vil rigtig gerne i dag vise hele min stempelsamling. Jeg tænker ikke, det bliver i dag. Men nu får I lige sådan en idé om, hvor de står, og de står altså i den her skuffe, der kan trækkes ud. Det er mega rart, fordi så kan bare lige stå her og bladre. Det system er jeg virkelig glad for. Nederne. Der har vi endnu en skuffe med stempler. Herover alle de stempler, der er i extra large lommer fra EBL. Det er alt muligt forskelligt. Og så alle mine Tim Holtz stempler står her. Det er kun Tim Holtz kassen. Hernede ligger min jelly plate. Der er nogle paletter til, hvis jeg skal lave noget med noget maling. Så ligger der nogle gamle skæremaskiner, som jeg ikke helt kan ende at smide ud. Og de her ramme, silikonrammer fra Stamperia. Og så min mini media mat fra Warflower. Nederne igen. Den er lidt sjovere. Her har jeg alt mit embossingpulver. Herovre, der har jeg stickles og Nuvo Drops, masking ting, masking fluids, glitter. Det her det er også embossing pulver. Her er der embossing glazes fra Tim Holtz. Her har jeg mine crayons fra Tim Holtz. Og hernede de her Ecoline brush pens. Og de bliver også opbevaret i de her crayon storage fra Tim Holtz. Der passer de super godt i. Den her den indeholder mine tombos. Så sådan en blanding af farvelægning og glimmer og embossing. Jeg ved heldigvis, hvad der er i skuffen, som bliver blandet. Hernede, hotfoil, glimmer hotfoil fra Spellbinders. Plader dertil og folie dertil. Mit fuse tool, strygejern. Det her det er sådan noget flutter. Og min varmepistol, østlyder, det hedder en limpistol, hedder det. Det var skab nummer 2. Så lukker vi den igen. Jeg skal nok tage min Roskog-vogne, men nu flytter jeg den lige, så I kan se skab nummer 3. Heroppe, det er primært ting, der skal sælges, som jeg ikke lige har fået gjort noget ved endnu. Hernede, der har jeg noget læderpapir. Projekter, jeg har lavet på diverse kurser. Så ligger der en masse tekster, som jeg har lavet. Og den her, det er sådan en reste, baggrund, teknik, ting jeg alligevel ikke helt lige vil smide med til at starte med, kasse. Og inde bagved, der er der en masse 3D-tape. Her, det er primært pynt. Det ser ud til, at der er meget. Det er der også. Det er sådan en, jeg skal have sorteret lidt ud i. Der står lige herovre mit scoreboard og mit skæreunderlag. Herinde, der har jeg planerpynt. Så har jeg diverse sådan minibøger og bullet journals. Og så her i, der har jeg de her rammer, jeg har lavet med Stamperias ting. Nogle Tim Holtz ting. Her, det er sådan lidt løst pynt. Og så er der ellers de her forskellige kasser med forskellige pynt i. Herinde, herovre, der er en masse af de her die-cuts pakker.
det samme er der her. På et tidspunkt der organiserede jeg dem alle sammen i de her small poser fra Avril, og det kan godt være, at jeg går tilbage til det. Jeg gik egentlig fra det igen, men når det står her, så kan jeg egentlig meget godt lide det. Herinde bagved er alle mine stickers, alle mine bogstaver, og foran alle mulige andre former for bogstaver og ord. Så tager jeg næste skuffe. Her står alle mine dies. Samme system som mine stempler, Avril-nummer. Og så er de lige til at stå og bladre i. De står også alfabetisk. Så har jeg herude det her kamera-kit fra Elizabeth Craft liggende. Her er mine store dies. Dem, der ikke kan være i large-lommerne fra Avril. Så har jeg embossing folders og big dies. Herover der står der en ekstra splatbox, hvis min nu skulle blive slidt eller gå i stykker. Her er alle mine stencils. Tim Holtz har jeg opbevaret i binding rings. Resten de står i original indpakning lige nu. Måske det bliver lavet om. Og nederne, der ligger der nogle store stencils og nogle 12x12 stencils. Næste skuffe. Det er min favoritskuffe. Og når I ser den sådan her, så ser den meget uoverskuelig ud. Det er den altså ikke. Jeg har rimelig godt styr på den. Men det er den første er 3 mixed media skuffer. Og det her det er sådan den, hvor der er flest ting i. Der er en masse forskellige. Paste og voks og maling og men altså alt muligt andet sjov. De her antique paste, Tim Holtz paste, lim, crackle paste, alt muligt. Hvad jeg nu har fået samlet sammen. De her infusions, som er sådan nogle, man skal ryste pigment ud af. Papir og en stempelfarve fra Viva Decor osv. osv. Der er rigtig mange ting her i. Dem her også. Lindis. Det var skuffe nummer 1 af sådan noget. Så går vi ned i nummer 2. Her. Der står alle mine, det er løgn, der står alle mine distress sprays. Så både Oxide og spray stain og mica spray. Herinde har jeg mit distress paint. Det er den samme opbevaringskasse. Den er ved at være fyldt, den er, så jeg skal have en ny. Så har jeg mit vokspapir og mit present seal. Og herover der ligger alle mine distress tags og andet sådan mixed media tags fra Ranger. Den nederste skuffe. Der har jeg herover min oxides i de her opbevaringsbøtter til distressing. Jeg har gelatos og andre penne fra Barbara Castel. Så har jeg noget vandfarve pensel. Hvad hedder det? Watercolor pencils. Akvarelblyanter hedder det. Dem har jeg aldrig prøvet, dem her. Men så, jeg ved ikke, hvor jeg har fået dem fra. Så har jeg nogle fra Prima. De fungerer rigtig godt. Jeg har akvarelfarve fra Gansai Tampi. Og hernede det store sæt Delatos fra Papa Castel. Her der står der de sprays, som ikke er de distress sprays, som jeg har. Så har jeg nogle ekstra dutter til de distress sprays. Og herovre mit Dina Wakely maling. Det var skab nummer 3. Den herovre, den vil jeg ikke gå i dybden med. Den tager jeg bare lige hurtigt. Der står spil, film, bøger. Og her der står alle de kort og sådan noget, jeg har lavet, og som bare bliver opbevaret. Og så står der sådan lidt studiebøger fra dengang, jeg læste osv. Så det er bare sådan en ekstra skab, der er god til opbevaring. Så lad os lige kigge lidt på mine Roskog-vogne. Jeg har 4, 2 store og 2 små. I den store her, der har jeg øverst min Spectrum Noir Tri-Blend Brush Markers. I nummer 2, der står alle mine Copics. De står i de her akrylkasser fra Copic. Der ligger mine Distress Markers. Og der står min SIG. Det er ekstra SIG, jeg har herinde. Og den hernede, den er helligt min Canon Selfie Printer. Det er den her lille fotoprinter, jeg bruger. Og så er der ekstra tilbehør dertil. Det var nummer 1. Nummer 2. Der har jeg øverst min nye Fasten Cut 'em Easy stansemaskine. Jeg har en alkohol ink hylde
bagerst, der står der en masse forskellige jordpapir. Der står der mit alkohol, Inka her i. Det er også i opbevaring fra Tim Holtz. Der står nogle prøver. Jeg har Blending Solution og Alkohol Ink Sværten og en pipette og sådan lidt. Så har jeg mit blæseværktøj, og jeg har ekstra de her filtdutter, du bruger til Alkohol Ink. Nederst, der står den her opbevaringsløsning, og den er der ikke noget i lige nu. Det er en, jeg har fået i USA, og jeg har ikke helt lige fundet ud af, hvad den skal bruges til, men den skal nok blive brugt til et eller andet på et eller andet tidspunkt. Så, det var den. Så har vi den herovre. I kan godt se, at min råskokkevogn er ikke super fyldte. Og det er lidt med vilje, for jeg tænker, der skal nok komme noget på et tidspunkt. Nederst, den er der ikke noget i. Der ligger jeg nogle gange sådan i gangværende projekter. Den her, det er min art journals af forskellige slags. Og nederst, der er et tæppe og en t-shirt og sådan lidt hygge forklæder. Herovre. Der er øverst min splatbox. Nummer to, det er den her æske, jeg bruger, når jeg filmer videoer og ligesom finder ting frem. Og nederst et penalhus og kameleontusser, som jeg selv bruger. Nu kan jeg lige stolen væk, så jeg lidt bedre kan se herovre. Nordlig kommode fra IKEA. Nu har jeg lige sat mig på min stol, for så er det lidt nemmere for mig ikke at ryste med kameraet. Laserprinter fra Brother. Den er kun sort-hvid, men det fungerer fint. Herover der har jeg sådan lidt pynt af forskellige slags, som er sådan en hyggekasse. Jeg har min C6 Sidekick, og så har jeg de projekter, der enten er nye eller i gangværende. Mit nyeste kit for Picture in the World. Jeg har det her Phone Booth og Reminiscence papir fra Elizabeth Craft. Så har jeg den her æske med eller slået pakke med Slim Card kortbaser. Det er fordi, at jeg gerne vil lave et projekt med dem. Og så har jeg et kit fra Simon Says Stamp, som jeg heller ikke har fået brugt endnu. Så de ting, som enten er nye, eller som jeg har et eller andet bestemt projekt i tankerne med, dem lader jeg lige ligge her, for så husker jeg at få det lavet. Min vindueskammer er det ikke rigtig noget spændende. Det er bare sådan lidt hygge. Denne herovre, det er alle mine billeder. Der er både billeder, som jeg har købt. For eksempel så er der noget fra Madame Tussauds i London her, hvor min veninde og jeg er på. Og ellers så er det billeder, jeg har printet eller fået printet. Alt muligt billedværk, som jeg bruger for eksempel til layouts. Denne hernede, den er helliget printerting, printerpapir. Der ligger også et par enkelte kuverter, men ellers så primært udstyr til printer. Og den nederste, den er der stort set ingenting i. Men det er mit lille smykkestash, mit nye smykkestash. Jeg lavede på et tidspunkt rigtig mange smykker. Alt det til det, det står et andet sted. Men det her, det er sådan de nyeste ting og ting, som jeg skal have lavet noget med. Den midterste her, det er min opbevaringsting. Her ligger min AVL-lommer. Der ligger mine magnetplader. Jeg har sådan nogle små bøtter her, som jeg skal have brugt til nogle kurser. Og så ligger der min Brother Dymo. Eller det er ikke en Dymo, men den laver Dymoer. Brother P-Touch 100, H110 hedder den. Og så ekstra tape til den derovre. Nederst, eller nummer to hedder det, der har jeg alt det, jeg bruger til at lave lag med. Altså det vil sige små stofrester, eller gasebånd, eller tags, som ikke er distress tags. Der ligger noget sølvpapir, der ligger collagepapir osv., døjlier. Altså noget, som der er godt til at få lavet lag med, som ikke bare er papir. Den nederste, det er min specialpapirskuffe. Her i, der er der glitterkarton, der er vellum, der er acetate, der er alt muligt, som ikke bare er almindelig papir. Heroppe, det er her, jeg har mine cellofanposer, som jeg putter mine ting i, når jeg har lavet f.eks. et kort. Herover der står der ekstra plader til Big Shot og Fast & Cut & Easy. Jeg har min rens til min Misty, og så ligger mit viskestykke også her i. Nummer to, det er kvittering og gammel emballage. Den gemmer jeg altså. Så når jeg har begyndt at organisere, så gemmer jeg de her emballager, og så tømmer jeg nogle gange den her skuffe. Så
kvitteringer og emballager. Og nederst, det er bare sådan kontorting, noget tape, klipsmaskine, hullemaskine og så videre. Så, nu forsøger jeg lige at lyse, ikke går alt for meget i. Så kan I se mig derinde. Hej, hej. Jeg har mit fjernsyn stående her, og så står mit store lys her. Det vil jeg ikke lige lyse alt for meget i. Herovre der står en kop, det er faktisk den fra Stamps Are Forever gruppen. Og der står bare nogle blyanter og noget i. Så har jeg min Caterpillar Pro skærmaskine. Det er den, jeg ikke bruger. Den jeg bruger, når jeg ikke filmer, så bruger jeg faktisk altid den her. Den er jeg super glad for. Jeg har mit dobbeltklæbende tape fra Joycraft. Køkkenrulle. Heroppe der er der sådan forskellige ting til, hvis man skal lave interaktive kort, action warblers osv. Der er de her mini detail blending tools fra Ranger. En nu brugt ekstra måtte til glaspladen. Så har jeg det her opaque white væske fra Copic. Her, det er bare sådan lidt forskellige farvekombinationer. Der er det billede op på gavlehuset. Hernede, det er mit vand, isopropylalkohol, håndsprit, læbepomade og så videre. Alle mulige væsker. Så har jeg her min farveprøver på Distress Oxide og Distress Ink. Det her, det er min lille magnetskål. Den putter jeg dyes i, når jeg har brugt dem. Og hvis jeg ikke lige lægger dem på plads med det samme, så ryger de der i. Så bliver de holdt der nemlig. Min bordstøvsuger for Joy. Her der står min iPad, når jeg laver live. Så har jeg den her akryl, som jeg har købt i USA. Jeg tror nok, man kan få noget, der ligner herhjemme. Den har 7 rum. Og der står bone folder og sakse, blending tools fra Tele Expressions, min antistatiske pulver, mit det her viskelæder, som både er sandpapir og viskelæder, pincetter, craft pick tools osv. Så det værktøj, som jeg bruger allermest, det er det, der står her. Så har jeg nogle lakridser, fordi man skal have snacks. Så har jeg herover mit stempel, hvor der, altså det her, hvor der står håndlaget af Mette Strilluf. Og så en masse sådan små stempler, som er fra blandet scrapper og your own scrapper og sådan noget. Så her, der har jeg mine, dem her, som hedder paper stumps. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder på dansk, men på engelsk hedder de paper stumps. Det er dem, man blandt andet bruger, når man skal blende farveblyanter. For eksempel fra Faber-Castell. Og ellers så står min vandpensel også her i. Heroppe, der hænger mine spartler og paletter af både gummi og metal og plast. Så har jeg alle mine pensler der. Og nu kører vi lige videre. Sådan der. Hernede, der har jeg de pinde, jeg ofte bruger. For eksempel Sharpie, som et specielt pinde. Det her, det er bare rodet med kuglepinde og blyanter. Og heroppe, der er der herover glitterpinde og forskellige slags, både fra Nuvo og Spectrum Noir. Og det her, det er et sådan effektpinde, som jeg fx bruger, hvis jeg laver highlights på farvelagte motiver og lignende. Der er både sort, guld, sølv og hvid. Så har jeg noget collagepapir fra Distress hængende. De her tusser, som jeg egentlig aldrig bruger, og som jeg egentlig ikke ved, hvorfor hænger her. Men det var dejligt nemt. På bordet der ligger både min Heat Tools fra Ranger, og så står min Wow varmepistoler. Så står min Brother Scanning Cut, og den har jeg stående her, fordi så får jeg den faktisk brugt. Hvis den stod i mit skab, så vil den aldrig blive brugt. Men når den står her, så tager jeg den faktisk frem. Og det var der, hvor jeg over ved siden af døren havde plader til den. Jeg har en tom hylde lige nu. Så har jeg noget maskingpapir, blomster. Herover det er nogle projekter, jeg har lavet på et kursus, dem her. Og ellers så står der en masse skønne kort fra jer, som står på display herinde. Den her, det er en gammel, Clip It Up fra Ranger, tror jeg faktisk lavede den. Jeg tror ikke, den kan fås mere. Men det er sådan en med små klemmer, og så kan man hænge pynt på i flere lag. Den her, den har 2 lag, mener man selv kunne sætte flere på, hvis man gerne ville det. Og her skifter jeg nogle gange ud med pynten, som I så derovre i skabet, for ligesom at huske at få det brugt. Så der hænger en masse forskellige pynt på.
Det sidste, det er de her tre Alex kommoder, som er med til at bære mit skrivebord. Mit skrivebord, det er specielt lavet og vejer enormt meget, så det krævede lige, at der var rigelig kommode under. Herovre øverst, der har jeg mit akvarelpapir. I nummer 2, der er der 250 grams karton, det er ofte spore. Nummer 3, det er sådan et rodet karton, så sort karton, noget kraftkarton, og så hvid karton, som jeg ikke bruger særlig meget. I nummer 4, der har jeg farvelægningskarton, det vil sige Nina, alkoholpapir fra gavlhuset, og så ligger mit Bristol også hernede et eller andet sted. Så alt det, jeg bruger til farvelægning, der ligger også min farvekort her fra Spectrum Noir's Triblend Brushes. Der ligger også fra både Zig og Copic hernede i. Og den nederste, det er min ekstra Copic-skuffe. Her er nogle færdige farvelagte motiver. Her har jeg mit værktøj til Copics, refills og sådan noget også. Og så har jeg de her små alcohol swabs. Og denne her Copic Colors, som er den originale Mette Vitus bog, som jeg har fået lov at få. Hun lavede en ny version, så jeg har hendes den første, hvilket er lidt specielt og super fedt. Skuffe nummer 2, det er primært stempelskuffen, eller kommoden hedder det. Den øverste her, der har jeg sværter, som jeg bruger meget. Det vil sige min Versa Fine Claire. Der står min hvide sværter, der står min Memento, Archival Ink, Versa Fine, Versa Mark, den hvide Stash On. Her indstår min refills til sværter, og det her embossing dopper fra Distress. Der står de tre nye Distress Ink farver, fordi de ikke får sin mini endnu, og så min hvide Distress Ink. Så det er dem, jeg bruger mest. De her bøtter, de er fra IKEA. Det er sådan et sæt, man køber, hvor der er forskellige størrelser i, og de fungerer perfekt i størrelsen til sværter. I skuffe nummer 2, der står der alle de sværter, jeg ikke bruger særlig meget. Det vil sige, der står noget Stash On Pigment for eksempel. Der står, den lå der forkert. Der står noget Hero Arts. Der står noget Kaiser Craft, som jeg faktisk aldrig har fået åbnet. Den har jeg fået i USA på sådan en prøve. Der står noget Catherine Pooler. Nogle ekstra små Distress Ink. Min lille Versa Mark, og det er den, jeg bruger til Mixed Media projekter. Så står der de her fra Prima. De her Color Philosophy sværter i en masse skønne farver. Og så har jeg i denne her sådan små Memento og Prima sværter. Der er også en lille Versa Fine og sådan lidt. Så alle de små ting, som jeg ikke bruger særlig meget. Og så har jeg nogle farveprøver inde bagved. Her i, der har jeg alle mine Distress Inks i mini. Der er 5 kasser. Nu tager jeg lige op, fordi så kan jeg lige vise resten af skuffen også. Så er der min mini Archival Inks Distress. Og de almindelige mini Archival Inks fra Ranger. Det er dem, der ikke er Distress. Her i, der har jeg en masse Lawn Fawn farver i mini. Her i en masse Alternew i mini. Og så har jeg mere Alternew, og så de her to fra Pinkfresh Studios, som er super lækre også. Inde bagved der ligger der en ekstra viskestykke og en ekstra mikrofiberklud. Så står de alle sammen her i. Hernede, det er min også stempelskuffe. Der har jeg den mikrofiberklud, jeg bruger lige nu. Jeg har stempelrens. Jeg har ekstra puder til blending tools. Her i der er min stamp jammy fra Lawn Fawn. Her i alle mine akrylklodser. Min creative corners fra Misty. Det er dem her, du kan bruge, hvis du vil have tingene til at stå lige og sådan noget. Så har jeg min Misty'er. Ekstra ting dertil. Og så har jeg et nyt produkt, som jeg ikke har gået i gang med at bruge endnu, fordi at jeg har væsken på vej hjem til med den her stamp cleaning pad fra Nuvo. Og der er sprayen på vej hjem, så det skal jeg nok lige lave en lille anmeldelse på. Jeg har også hernede den her pude liggende fra Sizzix, som er super god, hvis man skal stemple med en akrylklods for at give det perfekte aftryk. Og så har jeg hernede ingenting. Den her skuffe er tom.
Jeg har en idé til, hvad der skal der i, men det, jeg er stadigvæk lige sådan i sidste proces med at finde ud af, præcis hvordan mit værelse her det skal være. Denne her, det er min værktøjsskuffe. Alt det, som jeg ikke har stået noget på bordet, det ligger her i de her skuffer. Herover der ligger der alt muligt sjovt. Der ligger noget gammelt lim, der ligger slibeværktøj, og der ligger det her rengøringsværktøj til glaspladen. Så her i, der ligger der nogle pincetter. Der ligger den ske, jeg bruger til embossingpulver. Der ligger de her embossing tools. En tang til at klippe dejs over med. Herover der ligger alle mine blending tools og de her blending, hvad de hedder, de fra Tim Holtz også, dem her, der har børste her, og som jeg lige nu totalt har glemt navnet på. Det er også lige meget. De fra Tim Holtz, jeg har også et par stykker fra Nelly Snellen. Herinde der har jeg masking tape, ekstra knive til min skæremaskine, og for eksempel det her paper distressor. I skuffen nedenunder, der er der øverst, eller bagerst, der har jeg min Crocodile og Corn Chomper fra Real Memory Keepers, der er der. Jeg har min Tiny Attacher, det er en, hvad hedder det? Hæfteklammer, hvad hedder det? fra Tim Holtz Tiny Attacher'en. Så har jeg en lille skærmaskine. Jeg har min Easy Runner Grand fra Scrapbook, kan jeg sige, for det er den, jeg altid bruger. Så har jeg mine linealer. Jeg har både den fra Tim Holtz og T-Square Ruleren. Denne her nede, som er til min glasplade. Jeg har en ekstra saks. Her i, der har jeg små ringe og sådan noget fra Tim Holtz. Jeg har mine brayers. Og så har jeg mit masking tape, det er mest bruger. Det står her, de to slags. I skuffen nedenunder, det ligner et rod, der er altså rimelig organiseret. Øverst så ligger der sådan en masse restepapir, det bruger jeg ofte, hvis jeg embosser for eksempel til at hælde embossingpulver på. Og ellers så ligger der tape her i, en masse 3D-tape, almindelig tape, den her Siren Sticker Maker, der er refills til min Easy Runner Grand, der er score tape, der er glue dots, der er gamle, tomme ting til tape. Her er en mere glue dots, så det her, det er tape-skuffen. Alt, hvad der hedder tape, er her i. Her i, der har jeg øverst min skærmaskine. Den ligger sjældent her i, fordi jeg jo altid bruger den på video og sådan noget, men ellers er den plads til. Så har jeg min vådservietter. Her i har jeg noget lim. Det jeg ikke bruger super meget, men nogle gange. Her i tomme limbøtter og minimister. Herover der har jeg den lim, jeg bruger mest. Det er min Nuvo Deluxe Adhesive. Og så har jeg de her pipetteflasker med henholdsvis vand og flydende isopropylalkohol, hedder det. Og så har jeg sådan ekstra lim herover, sådan noget, jeg bruger sporadisk. Der er noget bogbinderlim og noget tacky glue. En gammel Deluxe Adhesive Nuvo. Noget glossy accent osv. Og sidste skuffe. Det er sådan lidt rodeskuffen. Der ligger min gamle, ikke særlig gode varmepistol, Heat Tool. Den har jeg tabt tilpas mange gange til, den er ved at gå i stykker, så den bruger jeg også ikke særlig meget. Så har jeg mine binding rings. Jeg har sådan små snapseglas, som jeg nogle gange bruger til, når jeg laver noget med alkoholink. Jeg har et gammelt, hvad hedder de her, airbrush tools fra Ranger. Fungerer super godt, f.eks. med Copics og andre tusser. Jeg har nogle svampe. Jeg har sådan et gammelt kit fra Panduro Hobby, hedder det. Så har jeg det her fra Ranger Dilution, som er sådan et skrabeværktøj. Man kan tegne igennem, man kan alt muligt med det her. Jeg har en kniv til min circle cutter fra Martha Stewart. Sådan lidt forskelligt, som ikke bliver brugt særlig meget. Og det var faktisk det. Nu rejser jeg mig lige op igen. Så I kan se, mit kamerastativ til den, der spørger for det, det er fra Manfrotto. Det har en kameramount og så en smartphone mount også. Så sidder min telefon der. Nu satte jeg den lige op, så I kan se, hvordan det ser ud, når jeg filmer.
Så filmer jeg ned på glaspladen her, som også er fra Tim Holtz. Jeg har også den lille, og den står, det kan være, at jeg lige skulle vise det, herinde under. Der har jeg en masse opbevaring, jeg ikke bruger. Herover, det er noget gammel opbevaring, som jeg lige skal finde ud af, om skal ud eller ej. Der har jeg nogle gamle opbevaringsbøtter. Derinde, der står min trolley fra We Are Memory Keepers, og deri, der ligger min miniglasplade, fordi den har jeg altid med, når jeg er på tur. Ovenpå, der ligger tasken fra samme serie, og herover den her sorte ting, det er opbevaring til mit lys. Det her store pære, der står over til venstre. Og den der, det er rester af farvet karton. Så tror jeg, at vi kom hele vejen rundt. Det håber jeg i hvert fald. Hvis I har nogle spørgsmål, jeg kommer ikke til, det har jeg allerede nu opdaget, at skrive alting i tekst på videoen, det vil simpelthen tage for lang tid. Men har I nogle spørgsmål, så skriv nede i kommentarfeltet, eller skriv til mig privat, så skal jeg gerne forsøge at svare. Men vi kan lige lave en lille runde igen. Jeg håber altså, I kan se med det der lys. Det var her, vi startede. Og så alle de her skabe. Yes. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Husk, I må gerne både like, dele, kommentere og abonnere. Det vil jeg blive glad for. Og så ses vi bare igen en anden god gang. Hej hej!